Her ser vi Rasmus' flotte afsæt. Hernede ved hans fod, han sætter flot af. I den her fase ville det være fint, hvis Rasmus havde taget hænderne op og så lavet sædet med kroppen bagud. Det er en rigtig flot svævefase, Rasmus han har der. Nede og rører fuserne helt nede og krømme sammen. Her lander Rasmus rigtig flot på benene med fremadgående momentum, så han ikke falder bagud.